Sand. Anders Sand. Anders Sand. Kom op fra Nordjylland. Hej, yes. Anders Sand. Og jeg tænker herinde, der har vist ikke... Næh. Det er bare lige lidt et overkill med det her. Nå, så det her det er Sjælland. Ja. Jamen, jeg har jo hørt noget om, at det skulle være rigtig, rigtig godt at være landmand her på Sjælland. Ja. Så jeg tænker, det var bare en lille tanke, jeg fik, fordi oppe i Nordjylland, der er sådan... Næh, sådan med høsten, det er sådan lidt op ned. Jeg har hørt, at det her, det skulle være et fænomenalt sted at så græskar. Og nu har jeg jo fulgt lidt med på tv. Og jeg har jo set, at man kan gro et græskar på en sommer, der vejer 589 kilo. Og hvis man gør det, så kommer man ind i Tivoli, og så får man en medalje. Og jeg tænker, at jeg vil rigtig, rigtig gerne ind i Tivoli have en medalje. For det er så dyrt at komme ind i Tivoli. Jeg tænker, så er det nok gratis. Så jeg tænker, at nu har jeg min græskarfrø med op for Nordjylland. Og så har jeg jo hørt, at den her jord her på Sjælland, at den er ganske speciel. Så hvis jeg nu gør det, at jeg så nogle græskar, frø i hvert fald, så må vi jo så se, om der kommer nogle græskar ud af det. Så jeg tænker, at jeg så, og jeg er i alle de her kryber. Men der er godt nok mange edderkopper her på Sjælland, hva'? Ja, det er en tiger. Ja, det var det. Bare lad dem med. Der er for mange dyr her, så det er noget værre. Det er noget værre med de her krybdyr her. Jeg synes også lige, at det bliver lige voldsomt nok. Der er nogle mere, der kommer. Må man få tingene? Ja, jeg tænker. Jeg vidste godt nok ikke, at der var så varmt på Sjælland, at du kunne bo både krokodiller, og der kunne bo nogle slanger og sådan. Det vidste jeg slet ikke. Uden på Sjælland, det synes jeg godt nok. Der er mange edderkopper endnu. Der er rigtig mange. Jamen, jeg tænker, edderkopperne, de spiser ikke græskarfrøene. Ja. Det tænker, det kunne zebraen og giraffen og alle de andre godt finde på. Jeg tænker, hvis jeg nu fjerner de her sten, tror jeg så ikke, det bliver lidt nemmere for græskarret at vokse op? Måske skulle jeg også lige fjerne min kæleplante, Olfert. Det er min kæleplante, Olfert. Rejs med mig hele vejen. Er der nogen, der godt kan lide slanger? Nej. Er der nogen, der godt kan lide slanger? Super. Vil du så ikke give den der lille and derovre til den søde pige med Elsa-trøjen på? Så flot. Nu har jeg også sået de her kære græskarfrø. Og hvad er det så, man gør for, at tingene... Hvad er det, man prøver at gøre? Vand. Vi vander lige lidt hernede. Der har jo været så meget regn, men... Vi vander lige lidt. Ej, det var godt. Super. Er der nogen, der vil passe på min kæleslange her? Nej. Christian! Nej. Jo, tag den så. Vi håber på, at er der nogen, der vil lege fugleskræmsen? Nej. I er på pæne. Jeg tror, fuglene de kommer hen til, at jeg sidder på fugleskræmme. Det var det. Nu er jeg godt nok spændt på, hvor lang tid det tager, før de her de vokser op. Og de her døde kroppe. De er overalt. De er bare over det hele. Okay, der er jo ikke plads til græskarret, hvis der er edderkopper overalt. Hey. Jeg håber ikke, der er nogen, der skal gøre rent efter mig, at jeg kan ud. Det stemmer jeg for. Så. Er der ikke græskarret af dem der? Okay. Prøv lige, jeg skal fjerne lidt ukrudt her. Ej, hvor er der nede og går. Det har vi godt, når vi går ved Nordjylland. Der er det vindbider. Ja. Nå, ved hvad? Jeg synes, nu tænker jeg, nu er solen ved at gå ned. Så jeg tænker, hvis vi nu alle sammen sover. Hvis vi nu alle sammen lukker vores øjne bare sådan cirka...
Jeg ved ikke, vi har en tidsdag. Skal vi lukke øjnene og tælle til 10? I kan godt lukke øjnene samtidig med en tæller, ikke også? Hvis I nu lukker øjnene allerførst, så tæller vi til 10 sammen, okay? Ja. Så får vi en lur, mens vi snakker søvn. Okidoki. Jeg stiller lige mine ting her, så jeg ikke falder over. Godt. Vi lukker øjnene alle sammen. Godt. Er vi klar til at tælle? Ja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hold da magle, som man siger. Det var da helt vildt. Hej, se, jeg læste just. Er det snart jul? Ja, det er det flot. Hvor er det flot? Hvad er det? Du godeste. Hvorfor har du været mærke på? Forurening, tænker jeg. Eller så er det sne. Den første sne. Den er faldet op i Nordland, har jeg hørt. Nå, men bare se på det. Så har vi jo alle tiders græskarmark her. Bortset fra, jeg synes, der er nogle af græskarmene blev ikke så store. Og jeg tænker, om det var fordi, jeg ikke fik fjernet alle edderkopperne. Og så synes jeg, at den her citron, den er godt nok stor. Jeg tænker, om det er kontakt. Nu kan duftet af den citron. Og så har vi den her. Den er nok ikke moden endnu, tror jeg heller ikke. Mærkeligt. Nå, men bare se fra det. Så skal jeg jo have solgt de her græskar. Ikke også? Og jeg skal have solgt dem som græskarlygter, for jeg hørte, det giver rigtig, rigtig mange penge. Jeg tror ikke, de er store nok til at komme ind i Tivoli. Men bare se fra det, så vil jeg godt fortælle jer en historie omkring det med græskar. Godt. Jamen det her græskar, det er jo beskidt, fordi det har jo lagt på jorden. Og jeg synes ikke rigtigt, jeg kan ikke rigtig skære et græskar, der er så mobile. Det er noget griseri, som man siger, eller det er noget gratværk, som man siger på Nordjylland. Det er simpelthen noget gratværk. Vi kan ikke skære en græskarlygt ud af noget, som er så mobile. Vel? Jo. Nå, nu, det var en lille smule bedre. Det går da helt af det her. Nå, jamen. Synes I, den er flot nu? Ja. I hvert fald lidt flottere, end den var før, ikke også? Jeg vil gerne skære hende. Nu er jeg meget spændt på, når jeg nu skal skære den her græskar ud. Så skal jeg jo skære hele vejen. Det kan også sige, det er et kæmpe arbejde. Jeg er simpelthen fem lange og fem brede, ikke? Vi skal. Nu er jeg færdig med at skære det så godt. Det er to godt nok en halv dags tid, synes jeg. Nu tænker jeg på, hvad nu det er inden jeg græskar. Hold op. Nej. Du godeste. Prøv lige at se, hvad der er inde i. Hvor er det bare ulækkert. Eww. Prøv lige at se. Det ligner snot, var det klart. Eww. Jeg har faktisk ikke lyst til, at mit meget, meget smukke græskar, at det skal være så klart. Jeg vil hellere have, at det bliver rent inde i sådan et. Så jeg kan sætte en løfte ind i den. Jeg tror, den er ved at være tom nu. Det var godt klaret, synes jeg. I må godt se ind i. I kan godt se, nu har jeg fjernet alt i min. Ja. Der er ikke meget tilbage i hvert fald. Der er ikke ret meget tilbage. Men jeg er stadigvæk ikke tilfreds med mit græskar. Fordi jeg synes, mit græskar, det mangler noget. Det har allerede et klistermærke. Men jeg synes faktisk, at mit græskar, det mangler et ansigt. Ja. Så jeg tænkte, at jeg vil rigtig gerne lave ansigt på mit græskar. Så det gør jeg lige. Det var godt. De her sjællandske græskar, de giver sig ikke nemt, du. Så. Nu har vi et ansigt. Et smukt, glad og smilende ansigt på mit græskar. Men jeg synes stadigvæk ikke, at jeg er tilfreds. Der mangler noget. Der mangler simpelthen noget. Nu skal jeg simpelthen have det til at fungere. Og var lidt andet på den sjællandske ild, som er lidt lunefuld. Jeg tænker, at hvis jeg nu sætter en lille, en
et lille lys ind i mit postkar. Og jeg så putter hatten på den igen. Nu er det jo så lige det. Det er så lige sådan en russisk roulette, det her. Passer den ind, eller passer den ikke ind? Det er da godt nok noget besværligt nu. Nå. Så, bum. Blev det? Lige. Er der lys? Ja. Er lys i lygten, lille mor. Simpelthen, nu er græskarret faktisk fuldt. Det skinner rigtig, rigtig smukt. Der er ikke længere noget ulækkert slim inden i det. Det har fået et ansigt, hvor der skinner lyset ud af. Jeg synes, at mit græskar blev super, super, super fint. Det, der er forklaringen på græskar-evangeliet, det er, at hvis vi er som græskar, så er Gud ligesom gardneren. Gud har skabt os, lidt ligesom at da blev sået nogle frø, så har Gud skabt os som mennesker. For at vi skulle vokse op, og vi skulle blive noget helt særligt. Men inden vi også mennesker, der er noget, der er lidt ligesom æg i slim. Noget, der hedder synd. Det er alle de ting, vi gør forkert. Alle de gange, vi er onde mod andre og onde mod os selv. Godt. Og ligesom gardneren, han rensede slimet ud af græskarret, så ønsker Gud faktisk også at rense os fra alt det slim og alt det synd, der er inde i os. Gud, han vil rense os for vores synder. Så han sendte faktisk sin søn Jesus for at dø for vores synder og for at tage vores straf. Der. Du skal så stille. Godt. Og ligesom græskarret, det fik et nyt ansigt. Før der havde græskarret jo ikke noget ansigt, vel? Selv hvis jeg puttede lys ind i det her græskar, kunne man så se det? Nej. Der var ikke nogen sted, det kunne skinne ud. Vel? Så Gud, han gør os til en ny skabning. Han forvandler os fra at være sådan en græskar her, fuld af slim og uden nogle huller og fuld af mørke, til at være sådan en græskar. Med lys i, der kan skinne for verden. Yes. Når vi lader Gud rense os for vores synd, ved at tro på, at Jesus, han betalte den pris, der skulle betale, så gør han os til en ny skabning, som kan skinne. Og når andre ser vores lys, så har de også lyst til at lære om, hvordan de kan få deres eget lys. Fordi det der med at have lys i sig selv, kender I sådan nogle mennesker, der lyser? Sådan nogle mennesker, der gør godt mod andre? Tror jeg, I alle sammen er så heldige at kende nogle mennesker, der lyser. Mm-hmm. Ikke også? Og har I lyst til at være ligesom dem? Ja. Ja, det er bedre at være sammen med mennesker, der lyser, end med mennesker, der er sådan her, ikke også? Jo. Det er lidt mere inspirerende og lidt mere sjovt. Så godt. Det var dagens fortælling. Det var græskarevangeliet. At Gud kan gøre os nye. Ja. Hvor er Anja? Hej, hvad så? Hvad vil du sige? Men hvor er Anja? Hvor Anja er henne? Jamen ved du hvad? Jeg skal faktisk med toget hjem. Hvis jeg ser Anja på vejen, så sender jeg hende ind og gør gudstjenesten færdig, okay? Ja. Er det i orden? Ja. Ved du hvad, så passer det lige med, at jeg har fået en orangebillet her til om 10 minutter siden. Så jeg tænker, at jeg tager min kæleplante Olfert med. Og så tænker jeg, at I må endelig passe på, at jeg ikke har skrevet på de der slags.